Vidste du, at rigtig mange danskere er ramt af stress? Man mener, at mellem hver fjerde og femte danskere er ramt af stress i en eller anden grad. Og måske sidder du selv og er en af dem lige nu. Jeg har arbejdet med stresshåndtering siden 2006 og hjulpet rigtig mange stressramte frem til et liv uden stress. Desværre har jeg oplevet igen og igen, at stress er blevet håndteret forkert, når det kommer til mig, eller at stress bliver håndteret på en måde ude på arbejdspladserne, der egentlig gør situationen værre. Derfor grundlagde jeg i 2014 Stressmasteruddannelsen, som er en uddannelse for dig, der gerne vil lære at håndtere stress på den rigtige måde, altså den måde, der skaber langtidsholdbare resultater og hjælper den stressramte frem til en hverdag uden stress, ikke bare nu, men for altid. Noget af det, der er vigtigt, når vi skal lære at andre mennesker at slippe stress, det er dels at følge en bestemt metode, som du får på uddannelsen, men derudover er din egen tilstand rigtig vigtig. Det med at være rolig og være nærværende, gør, at du kan få skabt en tryghed og en tillid og et rum, der giver mulighed for, at den stressramte kan genfinde roen og slippe stressen. Derfor arbejder vi rigtig meget med din egen tilstand på stressmasteruddannelsen. Min tilgang til det her er helt klart, at det handler om at gå indefra ud. Det vil sige, at vi må starte med vores egen tilstand, sørge for at have styr på vores egen ro, vores egen indre balance, før vi kan lære det videre til andre. Så modul 1 og 2 på uddannelsen handler meget om dig selv. Det handler meget om dine egne livsværdier, dine egne grænser i forhold til stress, og ikke mindst din egen indre ro. Du får en masse værktøjer til at finde den her indre ro, også på ganske kort tid og på dage, hvor alt kan synes kaotisk omkring dig. Så du får værktøjer til på få minutter at finde det nærvær, der skal til, og den ro, der skal til for at hjælpe en stressramt. De værktøjer gør selvfølgelig også, at uddannelsen hjælper dig i forhold til at slippe din egen stress, hvis du sidder med det, eller slippe resten af din stress og sikre fremadrettet, at du ikke får stress igen. Så man kan på en måde sige, at stressmasteruddannelsen er en rigtig god garanti mod selv at blive stressramt. Så i modul 1 og 2 arbejder du altså med din egen tilstand, og i modul 2 arbejder vi næsten udelukkende med mindfulness, som er en metode til at netop at skabe den her indre ro og også en rigtig god fornemmelse af dig selv, en fornemmelse af kroppen. Mindfulness er meget stressreducerende. Det er ikke bare min egen erfaring, det er også videnskabeligt bevist i rigtig meget forskning efterhånden. Og derfor har vi det med på uddannelsen, sådan at du kan lære metoderne, dels for at bruge den på dig selv, men selvfølgelig også for at bruge den til de stressramte, du skal ud og hjælpe. I modul 3 og 4, der vender vi blikket udad, sådan vi begynder at sætte de her ting ind i et større billede og kigger på, hvordan kan du så bruge det her til at hjælpe andre. Du lærer at håndtere stress i organisationen, og du lærer at håndtere stress på det personlige niveau. Du vil altså efter uddannelsen både kunne hjælpe den individuelle stressramte person, men også gå ud i en organisation og kigge på, hvad er det for nogle faktorer, der er i spil her, som er med til at skabe stress, og hvordan afhjælper vi det på en god måde, og hvordan sikrer vi, at der ikke opstår mere stress fremover. Stressmasteruddannelsen har små hold, der er maks 15 på et hold, så undervisningen er intensiv, den er nærværende, og alle bliver hørt og set. Du har mulighed for efter uddannelsen at blive en del af Stressmaster-teamet og blive ved med at lære, blive ved med at klæde på, hvis du har lyst til det. Du kan læse meget mere om uddannelsen her nedenunder, og der kan du også finde tid og dato og sted for næste hold. Jeg håber, du har lyst til at være med og gøre noget ved den stress, vi oplever i Danmark, den stresskurve, som er alt for høj. Jeg glæder mig til at se dig på Stressmasteruddannelsen.